Samfundsfag på STX handler ikke kun om at have en mening, men også kunne argumentere ud fra viden og teori. Samfundsfag er et fag, alle har i 1. G, eller igennem alle 3 år, hvis man vælger studieretningen Global Innovation. Her arbejder vi med international politik og ser på, hvorfor vi går i krig eller samarbejder med hinanden på tværs af grænserne. Vi lærer om samfundsøkonomien og kommer til at forstå, hvad f.eks. BNP og finanspolitik er. Vi lærer også om politik og ideologier, blandt andet at udarbejde et projekt, demokratiet og de politiske partier. Vi har også et emne om dig og mig i det senemoderne samfund. Emnet handler om sociologi og har fokus på, hvordan vi bliver påvirket af andre, og hvilke måder vores levevilkår er anderledes end i dag end tidligere. I samfundsfag holder vi øje med, hvad der sker i Danmark og i verden omkring os. Vi inddrager ofte aktuelle nyheder i undervisning, og vi udarbejder tit i grupper og arbejder i projekter med film. Samfundsfag er spændende, fordi det handler om noget nyt, og det sker hele tiden, og det sker lige nu.